Så er det tid til juleræset med alt, hvad der følger af traditioner og mere stressende pligter, som for eksempel at købe julegaver, måske endda støjende julegaver. Hvad enten vi ved det eller ej, så er det inden for de næste 17 dage, at julegaverne skal købes. Det kan være mere eller mindre umuligt at finde på noget til de voksne, som de ikke har i forvejen og som de oven i købet kan have brug for. Når det gælder børnene, er udbuddet nærmest udtømmeligt. På denne hylde i et af de større legetøjsvarehuse er der over 100 forskellige slags biler, som kan sige alt lige fra til. Alligevel kan man godt få grå hår i hovedet, for hvad med forældrene, som skal høre på legetøjet, og hvad med børnenes hørelse? Er det overhovedet kontrolleret, at legetøjet ikke giver høreskader? Efter legetøjsstandarden i dag, så er der ikke taget højde på lyd. Men det er noget, der kommer ind i den nye legetøjsstandard, som forhåbentlig snart bliver vedtaget. Og vil træde i kraft i løbet af skud på tasken af 1988, slutningen 88. Fordi det er noget, som flere lande har opfattet er et stigende problem. Høreskader som følge af leg med støjende, meget støjende legetøj. I det hele taget tager lovgivningen ikke højde for, at den teknologiske udvikling i stigende grad bliver udnyttet af legetøjsindustrien. Vi har hørt nogle beretninger fra udlandet om, at der har været nogle uheldige episoder med laserlegetøj, eller forskellige produkter, hvor der er laserlys i. Og vi har ikke haft nogen sager herinde endnu, men vi er ved at se på, hvad det er for et problem, og hvordan man kan løse det problem, når det opstår. Gælder det ikke generelt for hele legetøjsområdet, at tingene udvikler sig, og at man ikke har kunnet nå at følge med tilpasning af standarder og sådan ting? Det, man kan sige om legetøjsområdet, er, at dem, der har arbejdet med standarderne i mange år, de har ikke haft fantasi til at forestille sig, at man kunne finde på for eksempel at lave laserlegetøj. Og derfor findes der ikke nogen regler om det endnu. Men når produkterne kommer, og problemerne viser sig i takt hermed, så kommer der så bagefter nogle regler og nogle advarsler osv. Det er ikke kun den teknologiske udvikling, som er kommet bag på myndighederne. En ny rapport viser, at legetøj må indeholde en lang række stoffer, som blandt andet er kræftfremkaldende. Ifølge myndighederne er stofferne generelt ikke et problem for børnene, men når det ender som affald, bliver det et problem for miljøet. Rapporten viser faktisk, at kravene til legetøjet er mindre end den emballage, de sælges i. Det er baggrunden for, at Miljøminister Svend Auken i sidste uge bebudede en lovændring på legetøjsområdet, men det gælder vel at mærke kun på miljøområdet. I øjeblikket så har man jo så kigget på tungmetaller og hele den kemiske side af legetøjet, men kan man ikke sige, at den fysiske side, altså sådan noget som støj og om det er skarpt, om det kan ødelægge dele af børnene, er det ikke lige så vigtigt, tror du? Jamen, begge dele er vigtigt, men grunden til, at der er meget fokus på de kemiske egenskaber ved legetøjet, det er fordi, at altså for mange der er det noget nyt. Der er det overraskende, at de kemiske egenskaber kan være noget, som kan være eventuelt farligt. Men de fysiske egenskaber ved legetøjet, eller de mekaniske egenskaber, det man kan klemme fingre, skære sig, blive kvalt i små dele, eller hvad det nu kan være, det er selvfølgelig også vigtigt, og der findes en lang række krav til, hvad legetøjet må og ikke må. Burde der ikke være en varedeklaration på legetøj, både med hensyn til, hvad det indeholder af kemiske ting, men også for eksempel med legetøjet, altså hvor mange decibel det udsender? Der er ikke krav om varedeklaration i dag, men der er nogle krav. Det er sådan, at legetøjsreglerne stiller krav om mærkning af legetøjet på forskellig vis. Og det indebærer også, at der er krav om advarselsmærkning, blandt andet legetøj, hvor der er projektiler i, altså noget, der kan skyde. Der skal være en bestemt type advarsel med, at man ikke må sigte mod øjnene osv. Men sådan en varedeklaration, som du der tænker på, som du også ser på levnedsmidler, sådan nogle krav er der ikke i dag. Og det er ikke noget, som jeg tror ikke, det er noget, som nogen har tænkt på. Det vil sige, det er heller ikke noget, som I kunne tænke jer at indføre? Det er ikke noget, vi har tænkt på endnu i hvert fald. Forbrugerne har tilsyneladende igennem længere tid været opmærksomme på sundheds- og miljøspørgsmål på legetøjsområdet. I hvert fald ser man et stigende udbud af mere miljøpolitisk korrekte legetøjsforretninger og legetøjsprodukter. Trælegetøj er mange ting, og hvis man køber trælegetøj, så skal man i hvert fald sørge for, at man køber noget, hvor at det er
meget stabilt og i orden, fordi vi har da fra vores stikprøvekontroller nogle eksempler på, at noget trælegetøj ikke er godt. Men der er også noget, som er helt selvfølgelig fuldkommen i orden. Ikke? Men trælegetøjet indeholder i hvert fald ikke PVC.